Ja, det har den. Nå, de ligger lige op ad hinanden. Ja. Nå, men hvad siger du, frue? Jamen, jeg har jo alt omkring, hele det guddommelige, det spirituelle. Og som ligesom har skulle forenes, kan man sige, ved alt krop, sind og sjæl. I forhold til den der. Nu kommer jeg lige væk fra den der. Once. Den er der, tænder once, og du har lige siddet og sagt det hele, alt muligt. Men ja, umiddelbart, så er der noget med, at jeg har været kommet lidt på afveje, måske. Ja. Og ja. Hvad er den Altså, øverste? Hvad er den øverste? Den øverste er The Hierophant, og det er jo tyrens, Altså, ja. det er tyrens kort. Og tyren bor hvor? Den bor på jorden. Bor på Venus. Ja, den bor. Andet hus på Venus. Ja. Andet hus Det var... andet hus på Venus, ja. Og det er der, hvor vores værdier bor. Vores personlige og økonomiske værdier bor. Okay. Og hvad sker der så med ham med de 10 stave? Der er noget omkring dine personlige og økonomiske værdier, der er blevet for stor en byrde på dine skuldre. Der er noget, der ikke kører rigtigt. Der er noget disharmoni. Og så fik du faktisk den samme, og det er Knight of Swords. Og det handler jo om en konflikt, Ja. som du bliver nødt til at enten har taget, og det kan jo være en konflikt i dig selv. Det er enten en, du har taget, eller fordi hvis vi læser det som nærmeste fortid, så virker det som om, at du har været bevidst om, at dine personlige værdier ikke rigtig... Altså, der er noget ufred i forhold til dit værdihus, altså tyrens hus. Både økonomiske og personlige værdier, der ikke spiller optimalt i dit liv. Og det er blevet for en stor byrde for dig, og det er en konflikt, som du har taget, ikke? Ja. Så har vi nutiden her. Og der har du herovre de 5 kopper. Og så har du din centerenergi for hele oplægget, der er 10 kopper. Og så har du de 6 sværd her. Ja. Ikke? Og det er jo et meget positivt kort med de 10 kopper. Ikke? Ja. Men hvad vil du så sige, at de 3... Altså, hvad er det, du er i gang med her og nu? Altså, hvad er det, kortene fortæller dig om din nutid lige nu? Jamen, altså, der er jo 5 of Cups, som... som jo så siger, at det er stadig en svær tid, men alt er godt. Altså, den... og det... ja. Og det er 6... Jeg kan ikke huske dem, altså. Og så 6 of Swords, som er med Merkur i vandmanden, handler om, at det måske nok er lidt i forhold til, at der er noget logisk fornuft, men uden hjerte. Ja, er det, jeg har noteret. Altså, man kan sige, at de 5 kopper, det handler om, at man er faktisk ked af nogle ting. Ikke? At der er nogle ting, der er svære, som du selv sagde, så man har det svært ved, så man
hvor man ligesom kun ser på alt det, der er ødelagt, men man glemmer at se på det, der stadig står, eller kan stå. Ikke? Men det er som om, og de 6 sværd, det handler om at bevæge sig videre. Men hvis man kigger på det her oppe, det er jo også en svær energi. Så det virker som om, at du har været igennem noget hårdt, hvor du har taget nogle konfrontationer i forhold til dine byrder. Du har båret alt for længe i forhold til dine personlige og økonomiske værdier. Men nu er det som om, at du tager en logisk beslutning om at fjerne dig fra denne her energi og sejle mod den her energi. Der er dit centerkort, ikke? Centerkortet er også ligesom det, der holder hele oplægget, ikke? Så du tager en logisk beslutning om at forlade nogle omstændigheder og nogle ting, eller nogle tankemønstre eller andet i forhold til dine personlige værdier, for at fjerne dig fra denne her følelse af, at det hele er spildt, ikke? Fordi det nytter ikke noget at sidde og se på de spildte kopper. Nu må du videre og se på det, der stadig står, for du ved, at de 10 kopper, de ligger til dig, ikke? Og så har du her de 7 mønter i din nærmeste fremtid, de 9 stave og King of Cups. Så hvor sejler båden hen? Hvor sejler den? Jamen, den sejler mod, at der skal høstes frugter. Ja, det skal være lidt tålmodighed, Ja, tror jeg. det skal jeg også. Du skal være lidt tålmodig, fordi de 7 mønter handler jo om tålmodighed, ikke? Ja, det var det. Rom blev ikke bygget på en dag. Vel, altså når man bliver nødt til at tage den tid, det tager. Ikke? Æblerne skal blive røde på træet, før de kan plukkes, og det er ikke noget, man kan forcere, selvom du har lyst. Det jeg havde den der. Ja. Ja, det er høsten, den kommer. Det skal nok komme, Ja, det skal nok komme. Men hvad kræver det, at det, før det kommer? Hvad ligger der? Og der har vi nejen op for os. Ja. Der har jeg noget omkring med noget manglende klarhed og noget overblik. Nej, 9 stave, det må være de 9 kopper. Hvad? 9 stave, det handler ikke om manglende overblik. 9 stave. Det må være de 9 kopper, du læser på. Eller nej. Det har jeg noteret her. De 9 stave, det handler om at stå fast og være vedholdende, også selvom der kommer angreb udefra. Nå, Okay? hvorfor har jeg det her stående så? Altså, jeg har stående her, der, hvad Et står der? svært kort. Ja, man har det svært, gå ind i en svær tid Ja, og få Ja, nogen. det er det, fordi man bliver angrebet udefra, ikke? De 9 stave. Så er det at se løsningen fanget i månens mørke. Det er det, jeg skrev om. De 9 stave. Det er 9 stave. De 9 stave, der bliver man angrebet. Jeg tror, det er løven. Men lidt. Jeg tror, det er Mars i løven. Er det ikke det? Månen i skytten har jeg skrevet. Månen i skytten. Okay, ja, det er derfor, jeg har skrevet det med overblikket. Det er fordi, at månen i skytten. Skytten har jo det store overblik, men månen, men det handler om stadig at holde fast. Ja, det er månen i skytten. Det handler om stadig at holde fast, ikke? Så selvom det virker som om, at dine æbler ikke bliver røde, så bliver du nødt til at holde fast, også selvom du ikke kan se vejen frem. Ikke? Du ja, bliver nødt til at holde fast ved din stav, og holde fast ved dine idéer. ja, Ikke? Og holde fast i dit overblik. Du er selv skytte, ikke? Så du skal holde fast i dit overblik. ja. Også selvom du ikke kan se vejen frem, så er det der jo. Det tager bare længere tid, end du regner med. Og så ligger ham her der. Så giver mine beskrivelser. Jeg har lidt bedre mening, når du siger det. Ja, Tak for gør det. Ja, ja, det gør det. Og hvem var det, der ligger der til sidst? Hvem ligger der? Ja, Det er kærlighedens konge. der ligger min konge. Ja. Ikke? Det, Altså følelsesmæssigt, der har du det meget godt, ikke? og det er jo, at han gøder alt, som så det gror. Ja. Så den, ja. Så det skal nok gro. Det skal nok Det- gro. Men det handler rigtig meget om, at du også holder fast. Det er jo indgang og udgang. Ja, ikke? Ja. Og det er jo faktisk, tyren det er sådan også. lidt, rejsen sådan lidt imellem, kan man sige. Den, jeg synes,
Også i forhold til, hvad der ellers har været trukket undervejs, så synes jeg, det ser meget rigtigt ud. Det synes Ja, det jeg kan jeg også. jo ikke vide. Men Nej, men det passer meget godt men, på det, du står i, synes jeg. Men i forhold til sidste gang, der er også noget, der faldt rigtig godt på plads. Altså, hvor jeg også bare... Jeg trak faktisk kort på det. Gjorde du det? Ja. Nå, hvor godt. Og det var lige præcis sådan et udfald, der også kom på det. Så det var... Det er da mega godt. Det var rigtig, ja. rigtig Og jeg er godt. glad ved, at du trak lidt kort. Det gør mig glad. Ja, Ja, du hvad? trak kort. Ja, det er Ja, jeg trak kun et enkelt, og jeg har ikke været særlig god til sådan her, faktisk, de her 14 dage overhovedet egentlig. Ja. Men lige der, Jeg jeg kunne godt mærke, at jeg tror, om det bare var for at finde roen i mig selv, eller om det skulle være medhjælpende til det. Jeg var faktisk fuldstændig ligeglad med det. Men det gjorde godt, og det var med det var Kroærten, der stod der og skålede, så det var bare her. Det var godt. Ja. Så jeg